Apropos tragedie og tid, ikke? Ja. Så jeg har mødt flere, der ligesom har bemærket, at den demokratiske præsidentkandidat Barack Obama og Danmarks generaldirektør Kenneth Plummer ligner hinanden. Ja. Ja. Og så tænker jeg, at det vil jeg prøve at se nærmere på. Og så er der faktisk altså en forbløffende mængde ligheder imellem dem. Okay. Jeg har fået lavet et skilt, som jeg synes, vi skal se. Det kommer på her. Altså, de er begge født i 1961. Ja. De har begge en sort far og en hvid mor. Ja. Og begge vokset op uden deres biologiske far. Okay. De elsker begge John F. Kennedy. Kenneth Plummer har sagt i et interview, at John F. Kennedy er hans store forbillede. Ja. Så har de begge to døtre. Ja. Og så er Obama gode venner med rapperen Ludacris, mens Kenneth Plummer er gode venner med Jokeren. Det var da utroligt. Er det ikke her imponerende? Jo. Ja. Så er vi da på rette vej. Og så kan man også sige, altså, at Obama er på vej mod et job, der jo lidt minder om at være generaldirektør for Danmarks Radio. Ja, det er en pointe. Ja. Det er meget godt set. Mm-hmm.